Hej alle sammen, og velkommen til den her afskednings eller tingest, en eller anden ceremoni. Fordi at mine let's plays nu, de stopper. Fordi at ja, altså jeg har optaget nogle videoer, dem lægger jeg så ikke ud, for det synes jeg ikke der er nogen grund til. Så hvor at jeg tog til helvede, og så løb jeg startede sådan et dårligt sted, og så løb jeg bare derud af, og så lige pludselig så kunne jeg ikke komme tilbage, finde jeg ikke vejen, så prøvede jeg så at bygge en ny en, og så spawnede jeg et eller andet mega random sted, langt ude, hvor jeg overhovedet ikke var noget. Det lignede lidt det sted der, hvor jeg havde mit hus, så jeg prøvede at finde tilbage, men det kunne jeg ikke. Så løb jeg, så dræbte jeg mig selv, og så spawnede jeg der i første episode, og så prøvede jeg at løbe tilbage, men det var håbløst, så det her, det er den, altså jeg stopper min let's play nu. Jeg går selvfølgelig i gang med en ny en, regner jeg med. Så ja, det var det. Vi ses alle sammen. Farvel.